syriske oprørere har indgået en aftale med russisk militær om en gradvis overdragelse af deres våben og om udstationering af russisk militærpoliti nær grænsen til Jordan. Det siger Ibrahim Jabawi, som er talsmand for oprørerne, der omtaler et møde med russerne i en unavngiven by i det sydlige Syrien. Oprørerne og Rusland forhandler også om en våbenhvile. Rusland og Syrien afviser mere magt til kemisk vagthund. Fredag lyder det fra vidner på Jordans side af grænsen, at man kan se en kampvogn og andre militære køretøjer med russiske flag. Det er nær grænseovergangen Nasib, der ligger 15 km sydøst for byen Daraa, styrker loyale over for den syriske regeringshær er rykket frem mod oprørere ved grænsen til Jordan. Det har en befalingsmand for de prosyriske styrker bekræftet anonymt 19. juni indledte syriske regeringsstyrker en offensiv for at generobre Daraa og et område mod grænsen til de af Israel besatte Golanhøjder. Over en kvart million flygter fra optrappede kampe i Syrien. Offensiven har medført, at 330.000 mennesker er drevet på flugt, og mange mennesker er dræbt.